Den er sgu ikke død nu. Lige til. Men det kommer han til at gøre. Den kommer til at lade det ud. Jo, altså den der slange, den var helt spændt ud. Nej, den er ikke død nu. Sådan der gjorde den også før. Det var kun så. Nu er den sgu kval. Vildt nok. Nej, se. Sgu stadig livssyge. Nu tror jeg sgu alligevel, at slangen tog liv af den. Mm-mm. Nej. Han er ikke ordentligt fat.